Hej og velkommen til Talkshow Tuesday. Talkshow Tuesday. Hvad er det med mig og de biler? Nu skal vi lige have fundet ud af det, fordi at, det er jo ikke alle kvinder, der interesserer sig for biler, men det gør jeg. Og jeg har lige været i Jylland i går i den her Audi Cabriolet, og jeg kørte i, det tager 3,5 timer at komme til Aarhus. Jeg havde downloadet den fedeste playliste fra min søn. Jeg havde vand og snacks med, og jeg kørte, og jeg var glad hele vejen. Og ikke bare sådan, ja, jeg er på tur. Jeg var lykkelig. Og det er det, det gør ved mig. Og det er meget det, de her Talkshow Tuesdays handler om. For mig i hvert fald, det handler meget om det her med, hvad bidrager jeg med i livet, og hvad bidrager livet med til mig. Og det kan virke sindssygt, at jeg er så glad for bilen. Men det er jeg altså. Jeg tror, det har noget at gøre med friheden og transporten. Og så er det sådan, og så er forskellen på at køre en almindelig, en eller anden lille familiebil, og så det her. Det er jo luksus at køre cabriolet, men jeg tror, at den største ting for mig her i livet, der er vigtig, det er frihed. Og forskellen på at køre en tag med bil, det er, ja, den har et tag, og jeg kan ikke se himlen og skyerne og kanalen, og jeg kan ikke gøre sådan her. Det kan jeg den her. Og det her, det er sådan en lille lækker damebil. Man kan også købe kæmpe store, man kan også købe dem brugte, og det skal ikke handle om biler. Det her handler om livskvalitet for mig, det handler om, at jeg bliver virkelig, virkelig lykkelig. Altså, måske er det det, andre får ud af at drikke et glas rødvin om aftenen, eller ja, jeg ved det ikke, jeg har ikke sammenlignet det. Men jeg bliver simpelthen så glad, og det er noget, jeg kan gøre alene, og det er noget, jeg kan have nogen med. Jeg har veninder, som gerne vil køre ture med mig, som ikke interesserer sig for bil, og som ikke kører bil, men som spørger, hvad jeg har af bil, og så kører vi tur, og så hører vi musik, og nogle gange bestemmer de, og nogle gange bestemmer jeg, når det er Pernille Mølsted, og bestemmer hun. Men jeg bliver så glad. Og det vil jeg bare dele med dig. Hvis du undrer dig over, at jeg skriver en bil ind imellem, så er det simpelthen, fordi det er en passion, det er noget, jeg brænder for, og jeg vil gerne have 5 af dem. Jeg vil hellere have 3 fede biler end et stort hus. Og det kan godt være, at det lyder tosset, men vi er jo tosset alle sammen på hver vores måde. Og passionen for mig ligger i friheden, farten, luften, musikken, turen. Det var Talkshow Tuesday. Jeg håber også, du har noget, der driver værket for dig, der gør dig glad og der gør dig passioneret. I hvert fald skal du huske at gøre dig umage, det er det, jeg gør. Nu vil jeg køre en tur af den her og nyde sensommeren august måned i Danmark. Det var Talkshow.